Okay, det her er en plastfiber. Jeg skal vise dig, hvor enkelt det er at anvende plastfiber til Hemmernets infrastruktur i stedet for f.eks. Cat5-kabel. Her har vi et plastrør med elledningerne i. Det her har vi bare om væggerne i næsten allerhem 600 mm rør. Jeg vil nu sammenforlægge den her plastfiber med elinstallationen. Jeg tager plastfiberen her, trykker ind den i røret. Og her kommer den nyt på andre sider. Det er nyt, at jeg skal koble ind den med glasfiber, har det været ekstremt besværligt at kræve specielle værktøj og specielle bælting. Så enkelt er det med plastfiber. Jeg tager en saks. Jeg klipper over i ønsket længde. Så der, og nu skal jeg koble ind den. Det her er en sådan her connector. Jeg bare trykker ind plastfiberen. Så der. Og nu har vi lys igennem. Og det ser vi her. Så enkelt er det at installere plastfiber som Hemmernets infrastruktur ved sammenforlægning med elinstallationen.